Nieren. Jeg har sgu ikke set ham i fucking lang tid, men det er egentlig heller ikke det helt store savn. Det havde nok været lidt mere relevant, hvis han havde været forsvundet for nogle år siden. Vi spillede til et arrangement, hvor han også spillede. Hvor han kom ind bagefter, hvor han... Ja, det var den der bingo-hal, hvor vi ikke kan spille alligevel, ikke? Jo. Så råbte han nummer op, og så... Så var han bare væk. Foran mændenes hjem, der stod en, der lignede ham, men kan ikke rigtig se, om det var ham. Han stod sådan lidt med ryggen til, stod og brækkede sig, men det lignede hans fede røv. Jeg har aldrig glemt, han er helt fucked. Du skal ikke spørge mig om det der én gang til, det kan jeg godt fortælle. Ved du hvad? Jeg hænger ud med nogle helt andre typer nu. Det er Medina, det er Rasmus Sarbak og Dyne. Ikke? Fuck nieren, mand. Han kan sejle sit eget. Skal jeg prøve at ringe til det, hvad det hedder, det der fucked up sted? Fedtebrødet. Jeg tror, jeg har det sådan nummer her. Det gav Johnny Hefti mig sidste gang. Det interesserer mig sgu da ikke over, hvor fanden den store baby han er henne, mand. Ja, det er Uso også. Men rigtig nok, Osama. Har du nieren? Kan jeg træffe ham? Nå, han er lige gået. Nå, okay. Jamen, tak for hjælpen. Nå, men jeg kan da så hjælpe ham så meget at sige, at nieren han er lige gået fra Fedtebrødet. Så han er et eller andet sted i Aalborg. Var det ikke noget, at han var blevet skudt eller sådan noget? Jeg er stadig fucking nieren, siger tær. 1, 2, så går det ned. 3, 4, kom så afsted.